Over Excel. Og goddag igen og velkommen. Jeg er John, en gammel træt YouTuber. Nu er det simpelthen blevet søndag. Jeg ved ikke, hvad dato der er, men det kan vi finde ud af om lidt. Jeg tror, det er den 20. oktober. Jeg har lige kørt 3,5 timer mere American Truck Simulator, så det skal jeg altså lige have uploadet. Klokken er 1 nu, så... Så det skal jeg så bruge resten af min eftermiddag, men det kommer jeg til at gøre hver eneste dag. Hvis jeg skal gøre det her projekt, jeg har nu med at blive verdens rigeste virtuelle trucker i American Truck Simulator, så må jeg lige finde ud af, hvordan jeg gør det. Og jeg skal også planlægge, hvor meget jeg kan køre, også, fordi jeg er så også en ældre mand. Hvis jeg kører 2 gange 3,5 timer om dagen med det her, så får jeg altså 22 videoer om dagen. Det vil tage mig 14 timer at uploade på eneste dag. Så det var det, jeg havde problemer med at holde. Det har jeg gjort 4 uger nu. Og det er også derfor, der er kommet 700 videoer. Men jeg ved ikke, om jeg kan holde til det i 100 dage træk. Også fordi jeg skal have søvn nok. Men jeg skal i hvert fald prøve at have for 7 timer søvn. Så jeg er færdig med at køre inden klokken 12. Yes, når nu er opladt nu klokken 1. Så først klokken 6:30 eller sådan noget, er det her kamera færdigt. Det vil sige, at jeg skal bare køre ind klokken 8, så kan jeg blive færdig inden midnat. Men så skal jeg bruge en halv time til at tømme hukommelseskort som det her og lave mapper. Og gå i gang med at uploade lidt, så det er jo først som B1. Men der kan jeg jo se Netflix imens. Og så skal jeg helst sove inden klokken 2 nat. Halv 2 nat. 1, halv 2 nat. Så kan jeg nå at få sovet lidt over 7 timer. Og så kan jeg komme op klokken 9. Og så skal jeg køre inden halv 9. Så er jeg færdig inden klokken 1. Så kan det godt, men det bliver bare sådan lidt stramt tid. Jeg laver ikke noget, så det bliver med, at jeg skal have søvn nok. Og jeg skal have min upload kørende, så yes, hvis jeg gør det 100 dage, så er det 2.200 videoer, så det er rigtig meget, så det kommer jeg så nok til at ødelægge min YouTube kanal på. Jeg har allerede uploadet 700 nu, hvis jeg uploader det næste 3 måneder, næste 3-4 måneder, hvis jeg uploader 2.000 truck videoer mere, så yes, men til gengæld så er jeg nok også den eneste i hele verden, som vil gøre det på YouTube, og så på engelsk også, og de vil så altid ligge der på YouTube. Men desværre bliver det jo ikke en særlig høj videokvalitet, og der er jo med det der videokamera. Men det er hvad jeg så må jeg optage det forfra en anden gang. Yes, jeg har cola til i aften. Jeg tror, jeg har ikke tøjet noget op, så jeg tror, det bliver noget... Bouillonsuppe eller andet, men har jeg så også pomfritter, det kunne vi også lave. Så kan simpelthen bare lave pomfritter med cola, det laver så til aftensmad i dag. En ordentlig gang pomfritter. Jeg skal vaske lidt op, og jeg skal i hvert fald have mig en badebarbering, så der sker ikke rigtig noget, så jeg ved ikke, hvad jeg skulle lave video om. Og jeg har ingen penge, og så vil det altså være også, jeg har kæmpe kviklån nu til november, så jeg står og skal betale 10.000 til november, og jeg har fødselsdag til november, så det bliver heller ikke noget, jeg kan holde fødselsdag igen i næste år, så yes, men jeg har heller ikke den store lyst til, og har ikke noget at fejre, så jeg ved ikke, hvad jeg skulle fejre, så yes, men jeg fylder jo et år mere, og jeg er stadig i live, og jeg er stadig glad for livet, må jeg sige, selvom det ikke går specielt godt nu, så jeg får da betalt mit husleje, og jeg er stadig i live, og jeg kan køre jo truck simulator, så det må jeg være glad for. Men nu er jeg, yes, jeg vil komme i gang med at uploade alt det der nu. Så jeg har lige kørt 3,5 timer, så jeg skal lige stresse ned også, så jeg har bare lavet en video her. Inden jeg laver uploads op, kommer der altså 11 truckvideoer nu. Og sådan vil jeg altså bare køre rigtig mange dage til. Ja, selvfølgelig så dropper det her med at køre det der truck simulator, så kommer der selvfølgelig ikke mere. Yes, men nu er det så blevet den 20.
Og på fredag kommer min YouTube-penge. De er sådan set også brugt, ligesom jeg fik 3.000 tilbage til varme, og de er jo også brugt til kviklån. Det er jo det, mine penge er jo brugt på forhånd, så det er det, der er problemet, når man sidder som gældsfælde, det er, at pengene er brugt. Men jeg har lavet budget for november. Det hele skulle gå op i en højere enhed til november, sådan at jeg betaler det hele igen, og så står jeg med 1.000 kroner tilbage eller ingenting, eller sådan noget lignende der, som så rent er. Men jeg kan betale så vel, men jeg selvfølgelig ikke hæve mit kviklån voldsomt med det her grund til, jeg har hævet, hvad nu kan. Yes, jeg har altså ikke droppet mine planer om mine teltcamp der med fire telte, men jeg kan altså ikke bruge 10.000 på det, når jeg ikke har. Jeg kan ikke bruge min kaskredit, der er allerede minus 10.000, så. Men min plan er stadig at lave købe telte til sådan en teltcamp og have sådan en stor havepavillon, sådan åben en, som en party har løjet midten, og så fire læsere. Jeg har jo købt de ting. Altså, jeg har jo ikke bare sådan et fantasiprojekt, fordi jeg har altså tre telt. Yes, jeg har det her fire personers telt, og så har det der tre personers, så jeg har også det der teltsejl, læsejl der. Det fik jeg jo også købt. Windscreen, det har jeg altså købt, men jeg skal så bare have fire af dem. Yes, min idé var at lukke sådan et teltlejr ind med sådan fire læsejls, fire telt op mod sådan en party havepavillon, hvor folk også kan sidde eller sidde på græsset, hvis det regner, sådan en fællesbygning. Sådan et telt her vejer, hvis der Cloud 4 her, det vejer 6,1 kilo. Så 4 det er 6, 12, 18, 4, det er 25 kilo, så det kan man altså godt have. Man kan altså godt have sådan fire telte her. I en cykeltrailer, så kan man godt. Men jeg synes bare, det vil bare så egne bedre, hvis det skal være sådan et teltcamp. Det skal være et telt, man kan stå op i. Det behøver sikkert være 4 ens. Men et af teltene skal i hvert fald være i midt på ståhøj. Det kan godt være det kan være sådan et hovedtelt. Et af teltene skal være sådan et med ståhøjt. Det kan godt være tre telt af sådan en her, og så et telt med ståhøjt. Men der er det andet telt, der hedder Cloud Orwell Earth, som er anderledes. Det er et tunneltelt med sådan en meget lang apsis, som er endnu mere plads. Det vil egne sig bedre som sådan et fællestelt, hvor man sover og fester i. Nej, altså de andre telte, det er bare sådan nogle, man sover i. Også kan et fest i, selvfølgelig. Så det kan jeg da godt vise. Så, men det var nu ikke nogen videoer om projekter og sådan ting. Men mine videoer handler jo ikke om sådan noget specielt. Så skal lige skrue lyden ned. Nej, jeg har jo link til Outwell. Yes, hvis det gider åben så. Det er de der. Min Internet Explorer. Det er hver gang man kommer ind på noget med Danmarks Radios websider, så dør ens computer næsten, når man er inde på Danmarks Radio. Nej, vi har telte. Stangtelte hedder det. Telt hedder ikke bare telt. Der er også noget, der hedder lufttelte og stangtelte. Universaltelte. Pop-up-telte. Telt er altså ikke bare telt. Der er også noget, der hedder tunneltelte og kuppeltelte og indpersoner. Så der er alt muligt mærkeligt. Så det er ikke altid bare, som man kan finde det på 10 sekunder. Men ja, det der Earth, det er det, jeg snakker om. Yes, det her telt, Earth, skal jeg købe. Det vil så veje, den har altså sådan en stor kabine her. Så man kan sidde med sådan et campingbord. Ligesom det der, det her vejer faktisk kun 3,6 kilo. Det er også et Outwell. Det vejer ultra lidt, det vejer kun 3,6 eller 3,9. Det her vejer 11 kilo. Men til gengæld er det også, at det kan holde til 80 kilo. Det er meget mere solidt, det er sådan, at man kan sætte to kasser øl på.
det her kan holde til 30 kilo, men det er nok ikke, at man skal smide to kasser op på midten, så kan det brække bordet, men det kan det her bord holde til. Yes, det her bord kan også holde til, hvis der er en eller anden dame på 50-60 kilo, som lige sætter sig op, som ikke må sidde på det, så knækker det altså ikke, men det gør det andet altså. Man skal selvfølgelig ikke sætte sig op på sådan nogle campingborde, men det er altså folk, når de er fulde, de gør sådan nogle ting. Så... Nej, det er det her Earth 5-telt, jeg skal købe. Det kunne bruges som et hovedtelt, men problemet er, at det kan ikke stå af sig selv. Du kan ikke sætte det op i en gymnastiksal. Du kan ikke sætte det her op på en campingplads. Nej, på en parkeringsplads. Men den har den der rigtig store her. Sådan en apsis hedder det. Yes, det er så også det eneste telt, som er 2,20 meter langt. De andre er kun 2,10 meter i sovekabinen, så den er altså 10 cm længere i sovekabinen, plus den er også 20 cm længere end det andet 5. Det er altså 3,20 meter. Det er faktisk rigtig 5 personer, så man kan faktisk godt sove 5 personer herinde. Men så har den altså også den der kæmpe store apsis, den er 2,10 meter lang. Og 3,20 meter, der kan jo sagtens sove 2-3 mennesker herinde også, så der kan altså sidde en masse mennesker i det telt her. Og der kan jo også stå, man kan sidde, og der kan være bord, så det var godt telt. Men det andet telt, jeg skal købe, ja, det er det der Cloud. Det har jeg. Har Cloud 3, det har jeg. Det ligger dernede. Det er så, jeg tror, det var så 1,80 meter. Yes, den er 1,80 meter i kabinen den der. Jeg synes stadig, det var sådan lidt lille telt, og det vejede så... Yes, den vejede 5,2 kilo. Og det der Cloud 4, det jeg har her, det vejer så 900 gram mere. Det synes jeg ikke var særlig meget mere. Så det er så det her Cloud 4. Hvis jeg får 900 gram mere, der fik jeg altså en 3 cm bred kabine. Hvis det var så 9, det er så en kilo mere, det var 9,2. 6,2, det var en kilo mere, men så får jeg så også 5 cm større højde og 3 cm bredere. Det synes jeg var en god ting, men det er altså ikke det telt, jeg har nu. 2,40 meter, og det er altså 2,10 meter, men det er ikke stort nok. Så skal jeg op til det allerstørste her, Cloud 5. Det springer så fra 6,2 kilo til 9,1 kilo. Ja, det er så 2,9 kilo ekstra, men jeg synes, det er rigtig meget. Når man er på en cykeltrailer, så betyder det jo ikke set så meget, at det er 2,9 kilo. Det er jo teltet, altså simpelthen det vigtigste. Yes, der får man simpelthen fuld ståhøjde, 180-185, og kabinen er så 60 cm bredere igen. Apsisen bliver også højere, så det skal jeg have købt. Så det kan stå altså selv, det kan stå i en gymnastiksal, det kan stå på en parkeringsplads, det kan stå i en stue. Så det kunne man godt have sådan et 5 personers Cloud 5 telt. Og så tre sådan nogle, som mig har faktisk kun to mere sådan nogle. Det er ikke sikkert, at jeg lige skal købe, jeg synes stadig yes, men jeg kan ikke bruge 10-15.000 på det. Til at bare finde ud af, hvordan jeg skal lave mit teltcamp. Men det kan man godt lave sådan en teltcamp til en cykeltrailer, hvor der kan sove 20-30 mennesker. Det kan man godt. Og sådan et lægunderlag her koster, tror det koster 50 kroner. Sådan et lægunderlag vejer altså 150 gram. 10 af dem her, de vejer altså kun 1,5 kilo. Så de fylder meget, det gør det, men de vejer ikke noget. Så 20 lægunderlag, det er 3 kilo af sådan et her. Så det kan man godt. Man kan selvfølgelig ikke have 20 stole, så det kan man selvfølgelig ikke have på en cykeltrailer. Yes. Men det kunne man også godt bruge til en meetup. Men jeg tror bare ikke, at jeg skal få smadret for 20.000 kroner telt. Man kan godt lave sådan en teltcamp. Og jeg kunne lave sådan noget oprejsende meetup, men det ved jeg ikke rigtigt for min egen sikkerheds skyld. Så om man skulle sige, at nu er den og den by i Jylland og på en fodboldbane, og nu laver vi en meetup. Og tilfest med soundbox, musik og bajer og alt muligt. Og knald og dræs og sådan nogle ting.
Det vil nok give en masse problemer. Det jeg har ikke penge til. Jeg har ikke 10.000 kroner. Det har jeg ikke. Jeg bliver det smadret og sådan nogle ting. Så mister jeg 20.000 kroner. Jeg har ikke råd til at købe det igen. Yes, kan en god søndag, Cox.